Ja, det er fuldstændig sindssygt. Altså, jeg er revnet stolthed over det her. Og det var så samtidig drømmeseminariet for at stå her foran hele parken, og alle publikummet er, det er sindssygt vildt. Jeg er meget, meget glad. Jeg vil sige, at jeg snakker med en partier, der er Facebook-baset. Der er mange fans, der er nok på lige nu. Altså, før du har stået der rundt hos 14.500, og der er rigtig mange herinde. Og ikke af deres allerstørste fans, som faktisk også her, det er dig, for at ringe med min fars kæreste. Hvordan er det nu, at kæresterne bare har øjeblikket? Jamen, det er enormt vigtigt. Men altså, vi ved den tid, vi har sammen. Så. Hvor meget kan du se? Hvad siger du? Hvor meget kan du se? Ikke nok, i hvert fald. Der er ingen tvivl om, at der er rigtig mange mennesker, der holder meget af Sara. Men hvad var det, vi kunne stille for, hun har bare hele pakken?